Hey YouTube, velkommen til Rallebabs Gaming. Ja, i dag der skal vi der skal han kaste et æg, som ikke er kogt, og vi vil se hvor langt han kan kaste den. Så Jeg har lavet en. let's go. Det var kogt. Den ramte lige der. Udsplattet æg. Ud over det hele. Der kommer også lidt på computeren her. nej. Det gjorde du bare ikke, det der rette. Det blev ikke bedre. Nå, men hvor fanden ramte den? Den ramte lige her. Hvor fanden spiller den ud? Lige der. Tror jeg. Jamen, hvorfor en gren ramte? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror det var her omkring i hvert fald ved den her. Ja. Ved det træ her. Hvor? Det ved jeg sgu ikke lige. Men hold kæft, det så godt ud. Ja. Se YouTube.